kniv med? Altså, Joachim, er det hårdt? Jeg synes, det er pænt hårdt. Er det ved at være træt allerede? Hvad er det her forhindring nummer 4? Så er der kun lige 28 igen. Jeg skal lige mere. Skal du have noget vand eller noget? Vi har noget i tasken. Er det dejligt varmt vand? Skal I have noget vand eller noget? Vi har noget her. Bare roligt, det næste er dybere, så I skal nok klare den. Super godt gået. Det er dejligt at komme ned i noget vand. Ej, min sko er helt skrubbet. Så må man bare springe i vandet, jo. Thank you.
dig for øjnene, så rimmer skarne ikke af. Og hold dig for øjnene, så rimmer skarne ikke af. Og hvor langt ned var Joachim? Så bare vent til den næste derovre. Der er så vel en. Og stærk nu, kigger på dig nu. Hvad? Vi går og tager en tur. Vi går og Og de tager ligesom ind i den der. Ja, okay. Jeg har altid magt så meget nu. Ja, det er i benene der. Det er derfor, man skal have lange bukser på. Ja. Niklas forsøg på at klare den. Skide godt, Niklas. Du har ikke rørt jorden endnu. Sådan. Så kom så. Ej, nu taber han den. Jeg ved det. Nej. Jeg kan ellers godt. Stykke derovre. Den er for hård, ikke? Skal du prøve igen, eller hvad? Jeg skifter lige en gang, fordi de bevæger sig nu. Okay. Nej. Hey. Er du klar? Ja. Okay. Er du klar? Ja. Ja. Du synger! Du synger alt, hvad du har lært! Hold der! Lige præcis! Højre! Højre! Hold der! Lås det hele! Ja, sådan der! Lås det hele! Lås det hele! Og så lige en hånd! Sådan! Så hvordan har benene? Lige en hånd! Bum! Mm-hmm. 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 Prøv den her, da! Altså, der er højt op, og I er ikke trætte endnu, vel? For jeg tror, der er en væg tilbage, I skal over. Åh, oh, kom nu, vi kan gå om. Meget er vi tilbage. Meget. Der er 28 endnu. Kom nu. Du skal også tænke på, de store jeg på. Men hvis jeg tænker på næste år, så laver vi 2 team, og så kører vi på den her. Fordi du er rimelig god til at klatre og sådan noget. Nå, Malene, du skal ikke tænke så meget over det. Det er bare op, og så kører du. Ring hele vejen hen. Altså, du skal tænke over, jeg kan sagtens tage den der, og jeg har ikke løbet noget endnu. Joachim,
skal her på ydersiden. Hent igen. Det er godt. Godt, Kristoffer. Kom og prøv. Der er der skal jeg så lang tid. Træd op den der. Kom lige, Nikolaj. Kom nu, Joachim. Du kan godt det her. Det er bare det ved at være det sidste. Ikke? Yes. Det sidste i dag. Er du okay? Ja. Du må gerne prøve igen. Ej, det er fint. Så du har bare lang plan der. Nå, I to. Jeg gad altså godt prøve den der. Skal I lave den simultant? Yes. Nej, jeg tror, den er. Kom så, Joachim. Nej, det er for svært. Den er også glat. Ja. Jeg gad altså godt prøve den der. Det kan du bare prøve, Niels. Hey. Nana kom også ned. Så er det pendling til Root. Er du træt, eller hvad? Færdig med det pjat der. Det der, de er super nemme. Ja, der er en koldbar op her. Sådan. Godt, Timo. Det er godt.